Jeg skal spille. Bare den samme for at kære lille mormor. Tak. Så vil vi godt høre, vi maler byen rød. Okay. Du kan vel? Nej. Du er den nyske jukebox. Det var, vi maler byen rød. Det er kun lige den nederste, du skal læse. Det er andet der. Det er bare... Der er noget øl for alt det der lort. Nej, det skal okay. Det godt. Jeg synes, det er pisse dårligt. Det er dig. Okay, så har jeg en anden Asmus. Nej, nu har jeg lige fundet det. Okay, så spil. Sådan. Jeg kan ikke ud. Vi maler byen rød. Vi maler byen rød. Asmus. Kan vi høre, tage den gamle sweater på? Den kan jeg ikke. Jo! Tag den gamle sweater på! Det er, den kan jeg ikke. Ja, det er den sgu. Jeg var lige ved at være bange for, at du ikke var dansker. Det er Hawaii-version, jeg gør. Okay, så er jeg orden. 1, 2, 71, 0, 2. 1, 2, 71, 80, 0. Tak. Sådan, Asmus. Hvis jeg kan ikke klappe med en mobil i hånden. Klap. Kan vi få lige få en sidste sang? Vi får alt det, David. Fisse! Har du set det program, ja? Fisse-sang. Fisse-sange. Skal ikke læse det, jeg skrev. Hallo? Kan man gemme det? Jo. Jeg ikke skrive videre på det. Jo. Nej, lad nu lige mig lidt. Farvel.